Og nu er der gæster i studiet. Torben Stig Hansen fra Danmarks Internationale Gadeteaterfestival, og to af dem, der spiller dukketeater. Sofie og Davids. Velkommen til alle tre. Tak. Torben Stig Hansen, hvad er det, I er rykket ind med i Sønderborg? Danmarks Internationale Gadeteaterfestival er en turnerende gadeteaterfestival, som turnerer i 16 byer i hele Danmark. Og her i går og i dag, der er vi altså her i Sønderborg med en flok gadeteaterforestillinger. Og gadeteater, altså, hvordan er jeres virksomhed opstået? Jamen, den er egentlig opstået på baggrund af et ønske om at bringe gadeteaterkunst ud til så mange borgere i Danmark som overhovedet muligt. Det er jo det gode ved gadeteater, at det foregår på gader og stræder og parker og parkeringspladser. Alle mulige forskellige steder i det offentlige rum, hvor borgerne kan komme til at opleve det ganske spontant. Og nu har vi har faktisk en lang række flere personer, kan man godt tillade sig at sige, i studiet, end jer tre, som jeg lige introducerede her, for vi har faktisk en hel masse dukker med også. Dukkernes navne, hvad er de? Jeg hedder Tony, and this is my brother. Yeah, I am the really right brother, you know, I mean, the intelligent one. And I'm really sorry about this moment, but I need to do something, and I want to say something. Yeah, do it. Good morning, Denmark. I love you. Tak, tusind tak. I was dreaming about this moment all my life. Tusind tak, Denmark. Torben, gadeteater, er det ikke sådan noget, der hører gamle dage til? Der er sikkert mange, som har en forestilling om, at gadeteater er sådan noget med gøjl og jongleren og køren rundt på ethjulede cykler. Og det findes sikkert også, men i vores dag, der er det langt mere nuanceret. Der findes jo gadeteater stort set over hele verden, og det er utrolig varieret udbud, man ser af gadeteater. Og det kan man også opleve på vores festival. Mange forskellige slags. Hvad er det, I gerne vil med gadeteater? Vi vil jo som sagt gerne ud til borgerne så mange steder som overhovedet muligt. Det har været muligt på grund af, at de her 16 byer er gået sammen om at betale for den her festival. Som Sønderborg så er en af. Sønderborg er en del af de her kommuner, og som meget gerne vil give deres borgere et kulturtilbud. Det er jo ikke noget, man kan gøre folkeligt bredt af det. Det er altså som afløser for computerspil. Man kan i hvert fald sige, at det lokker jo folk ud på gaden. Der er jo nok mange, som ikke regner med at opleve gadeteaterkunst, eller opleve teater på gaden i det hele taget. Men her foregår det jo simpelthen ved, at man regner måske med, at man skal ned i Brugsen efter en liter mælk, og så pludselig oplever man gadeteaterkunst af høj international klasse. Vi taler videre om gadeteater, og vi skal også have en lidt større prøve, tror jeg, på dukketeateret lige om et øjeblik. Efter nummeret Hey Love her med Kvadron 8:45, og der er dukketeater gæster i studiet denne morgen, fordi der er gadeteater i Sønderborg i dag. Det var der også i aftes, og det fortsætter i dag. Og lige før hørte vi Torben Stig Hansen fra Danmarks Internationale Gadeteaterfestival fortælle om baggrunden for at spille gadeteater. Nu skal det så handle om dukketeater, Sofie Krog. Du er en af dem, der er med til at spille dukketeater. Hvordan kom du i gang med det? Det gjorde jeg for snart 10 år siden. Nærmest ved et uheld, jeg har lavet fysisk teater og cirkus, og så en dag så sad jeg ved at sy en sok, og jeg skulle lave noget andet. Jeg syede, og jeg kom til at sy forkert, og så smed jeg den egentlig bare på gulvet. Og så kiggede jeg ned, og så lignede det et hoved, og så tænkte jeg, det var lidt sjovt. Og jeg skulle egentlig lave noget andet, men jeg tog den der sok på, fordi jeg skulle lave noget andet, og så var den bare levende. Og så var der fest inde ved siden af med nogle fulde piger, og så gik jeg ind og spillede med det her. Han var sådan en rigtig macho espanol. Og pigerne, de synes, det var helt vildt skægt, han var levende. Og så flippede jeg fuldstændig ud over, hvordan folk kunne synes, det var så sjovt, at en sok kunne være levende. Hvordan kunne de tro på det? Og så kom du i gang med det på den måde? Ja. Og så udviklede det sig på den måde. Hvordan er det at spille dukketeater? Hvordan reagerer folk? På den forestilling, som vi spiller her i Sønderborg, den hedder The House, og den er for store børn og voksne, teenager. Og folk, de er helt vilde med forestillingen, og det er ligesom, det har ikke noget med normalt dukketeater, eller hvad man kender til i Danmark i hvert fald. Folk, de siger, at det er ligesom at se en film, og de helt store børn, de flipper fuldstændig ud, for de har aldrig troet, at dukkerne kunne rive dem ud af deres egen virkelighed og ind i et magisk univers. Jeg hørte, det er lidt en gyser. Det er nemlig splattergyser.
splattergyser Yes. på dukker. Ja. Ja, simpelthen. Altså, du har jo David med her i studiet, og skulle vi have lidt en prøve på det? Sige, The House, som I repræsenterer, det er klokken 16 og klokken 18 på Sønderborg Slots første sal. Man kan opleve jer senere i dag, og ellers så begynder festivalen i dag klokken 11, og det er fra Perlegade, og man spiller på Oksen og Slotshaven og ja, så videre dernede i Sønderborg. Hvis vi skulle tage sådan en lille indblik ind i The House, som I skal spille Dukketeatret senere i dag, Ja. kunne du? Altså, det vi laver, det er rigtig meget visuelt, og det foregår på engelsk. Men jeg kan lige prøve at fortælle jer her, Bruno? Yeah. Godt. Come on in. Thank you. Bruno, han taler kun engelsk eller spansk, hvis I gerne vil det. Bruno, han er lavet i silikone. Bruno, can you sing a little for us or something? A little song for you. Yes. Okay. Så han kan åbne munden, det er en this one. hånddukke. Okay, sorry. Han har lys i hatten. Kan vi sige the light? Light. Han har store øjne, og han er ligesom lavet silikone som sådan en plastikprotese. Yeah, finally, I'm really beautiful. She tried to say this to you. Ja. I forestillingen, der har vi, det handler jo faktisk om et testamente, og så går det ind i sådan noget soul fight, hvor sjælene flyver ind og ud af kroppen, og der har vi Henry. Både på net og Henry. No, but sorry, sorry, Sophie, but I want to say something. The audience need to know something. I am like the Steven Spielberg of puppeteers. You know what I mean? I am really famous and really important, so everybody have to come to see the festival. And of course to me. Tak. Godt, tak. Også tak, fordi I kom. God fornøjelse i dag. Tak. Tak skal du have.